Årets Kok er jo sådan en konkurrence, der betyder alverden for vores branche. Det er et udstillingsvindue for hele branchen, men det er også et udstillingsvindue for de nye generationer på vej ind i branchen. Det er også en legeplads, en inspirationskilde. Simpelthen sådan en lille festfyrværkeri af positiv energi. Den udmærkes også ved, at vi både har elever, både fra smørbrødsjomfruer til kokke og til tjenerelever, til udlærte kokke, til udlærte tjenere. Så på den måde, så er det den konkurrence, der favner allerbredest, og det er stadigvæk vores største hjemlige kokkekonkurrence. Altså, Årets Kok er jo en konkurrence, som fremhæver dem, som er dygtige og viser sig helt fra. Og lige så interessant er elevdelen jo der, at man ser, hvem har et særligt talent, og hvem er næste generation. Og så er det klart, at dem, som vinder Årets Kok, der kan man kan godt i nogle tilfælde tale om, det er talenter, men man kan også tale om, at der er nogle af dem, der måske er endnu mere end talenter, som allerede er etablerede navne. Det er en festdag, og det er et udstillingsvindue, og det er også et sted, hvor vi kan være stolte af, og hvor vi viser, se her, hvad vores fantastiske branche kan. Det er klasse. Fedt.